I denne video vil jeg gennemgå indholdet af startpakken, de forskellige dele og hvordan man samler og vedligeholder VVV6. Startpakken kommer i sådan en æske her. Hvis vi åbner den op, så vil vi her kunne se to batterier på hver især 3,7 volt og 900 mA. Her har vi VVV6'eren med en Clearmeister påmonteret. Og hvis vi løfter indlægget herop, vil vi kunne finde en brugermanual, en oplader, en stikadapter, en driptip og en ekstra Clearmeister med en driptip påmonteret. Lad os se lidt nærmere på de individuelle dele og hvordan vi samler dem. Her har vi selve VVV6'eren, to batterier, og bemærk her, at batterierne kommer allerede lidt opladt, når du modtager dem i startpakken. Ved første opladning, så lad dem sidde i opladeren i mellem 8 og 10 timer. Ved efterfølgende opladninger kan du nøjes med at lade dem sidde i mellem 6 og 8 timer. Her har vi batterilåget og Clearmeiseren. For at samle den, så tag selve VVV6'eren og kom batterierne i. Kom herefter låget på. Og skru Clearmeiseren på. For at fylde Clearmeiseren op med væske, starter vi med at fjerne driptippen. Tag så din flaske og drøb en dråbe i ad gangen, indtil du kan se, at vættet er helt mættet. Herefter så presser vi blot driptippen fast igen. Med VVV6'eren her har du mulighed for at justere på volten. Du kan sætte den til 3,7 volt, 5 volt eller 6 volt. For at justere volten, så skal du blot klikke på knappen her 5 gange hurtigt efter hinanden. Lad os vende den om for at se, hvordan den virker. Når jeg klikker knappen i bunden nu, kan vi se, at dioden deroppe lyser rødt. Dette betyder, at den i øjeblikket er sat til 3,7 volt. Hvis jeg klikker på knappen 5 gange hurtigt efter hinanden, så skifter den farve til orange, og dette betyder, at den nu er sat til 5 volt. Hvis jeg klikker på knappen igen 5 gange hurtigt efter hinanden, skifter den farve til blå, hvilket betyder, at VVV6'eren nu er sat til 6 volt. Hvis jeg gentager processen en gang til og klikker på knappen 5 gange hurtigt efter hinanden, så har jeg nu låst selve VVV6'eren. For at låse den op igen, gentager jeg blot processen og klikker på knappen 5 gange hurtigt efter hinanden. VVV6'eren står nu igen til 3,7 volt. Den kommer også med en anden indbygget funktion, en såkaldt cutoff. Den gør til, at hvis du holder fingeren på knappen i 10 sekunder eller længere, begynder knappen at blinke og batteriet slår fra. Når det sker, så slip blot knappen, vent et øjeblik, og så kan du dampe videre.